Men vi laver en gamer-video igen, fordi det er længe siden, vi har lavet en gamer-video. Og I har ikke skrevet, hvad for nogle spil, jeg skal spille. Og jeg har måske bare lige spillet nogle spil. Men det er også lige meget. Jeg spiller mange spil, uden jeg har lavet nogle videoer. Jeg kom rent faktisk hjem for den der lejr i går. Men jeg har ikke planlægget, hvad for nogle spil vi skal spille, så vi skal lige finde ud af det. Skal vi spille Granny, som jeg har spillet før, eller overleve 100 dage i en skov? Eller skal vi spille det her, eller på en garden, eller det her, jeg rent faktisk har spillet i, men det er kedeligt at spille på YouTube, fordi man skal bare køre rundt. Så det er lidt et problem. Eller skal vi spille en obby? Jeg har rent faktisk ikke spillet nogen hobby. Så skal vi prøve at finde et obby-spil. Jeg tror, det skal jeg nok spille sådan noget, hvor man skal være sammen en dag, ikke også? Fordi jeg kommer til at spille med en anden på et tidspunkt, men det bliver ikke nu. Fordi nu kan jeg ikke spille med nogen. Men en obby, og vi ved alle sammen, der er mange YouTubere, der er obbymester. Jeg er altså også en obbymester. Er I klar over, hvor god jeg er til obbyer? Jeg er bedre end jer. Nu prøver vi det her Squid Game noget. Den her Squid Game obby. Hvis man skal være rigtig Squid Game. Så siger man lige, jeg vil godt have Squid Game til at gå. Og man skal i hvert fald gøre. Hvis jeg kom med Squid Game i virkeligheden også, så havde jeg nok sagt, eller så havde man synes, det der med, at man skulle bestemme, så man ville spille videre, så havde jeg sagt nej, for jeg gider ikke spille i virkeligheden. Vent lige, man kan bare kravle op her jo. Så? Nej. Jeg har sagt nej, når det var en start. Men nu, vi skal lige trykke på den her en, så vi får andre ned. Fordi det går ikke, de følger efter os andre, vel? Så det gør vi lige. Nej, øj. Nå. Jeg forstår ikke det her rigtigt, fordi man skal bare gå forskellige steder. Nå, men vi døde. Vi døde. Og jeg vil bare lige sige, hvis I siger nogle af mine videoer er dårlige, så fred være med det. Så er jeg dårlig. Og så bliver jeg bare ked af det. Men så kommer der heller ikke flere gode videoer. Jeg er rimelig dårlig til Roblox, og nu siger jeg det selv. Nå, man kunne ikke det der. Men jeg er rimelig dårlig til Roblox. Og undskyld, jeg går ud, men nu ved jeg godt, det kun er ét spil, vi skulle spille. Men nu kom det lige til at gå ud, fordi jeg skal sige noget vigtigt noget. Squid Game. Jeg vil bare lige sige, I skal ikke være bange for det, fordi det kommer aldrig til at ske i virkeligheden. Det kommer ikke til at ske i virkeligheden, og i hvert fald ikke i Danmark. Men, så
Ej, det var ikke det. Men jeg har set folk spille det her i sådan nogle spil, man kan hente, ikke også? Nu skal jeg prøve at spille det ind i Roblox. Og jeg kender det ikke. Jeg forstår ikke, hvordan det går ud på. Så nu, det er min allerførste gang, jeg spiller det. Så nu skal vi prøve. 2 spin mere. Vi skal finde nogen at være sammen med. Nogen, der er gode. Det er meget dårligt til ting. Hvad sker der? Nå, okay, godt. Nå, den har allerede lidt. Så vi skal finde nogen, der er gode, fordi jeg er ikke god. Jeg er meget dårlig. Er der nogen, der er gået ind i en? Nej. Nej, der er ikke plads. Nå. Det her, det bliver nok en lang video. En rigtig lang video. Især når jeg ikke kan få lov til at være med. Hej folk! Jeg er med jer. Må jeg gerne være med jer? Jeg er klar til at trykke ud. Det er kun rød indtil videre. Whoopee! Øj, de trykker ud. Åh nej. Hvad gør jeg? Nå. Så er man her. Jeg vil ind! Venner, nej. Kunne jeg ikke komme med ind, venner? Øj, jeg er med. Vi har en lommelygt. Er I med, venner? Venner? Ja, venner. Kom nu, venner. Vi skal indenfor. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Vi skal have nogle penge i hvert fald. Lige nu er den der ting længe ked af det, fordi vi ikke har fundet nogle ting. Og jeg har hørt, der skal være sådan nogle monstre, hvis jeg er rigtig. Jeg tror ikke, det er rigtigt. $1000 er vi allerede på. Wow, tallerkener. Åh nej. Jeg tror, jeg ødelægger den. Eller ødelagt den. En ring. Meget dyrebær. Meget dyrevær. Vi er oppe på 2000 lige nu, venner. Er I sikre på, at vi har mere plads? Kan man løbe overhovedet? Åh nej. Ja, man kan godt løbe. Men man kan ikke løbe i uendelig tid. Venner, nej. Hvad? Ann, kan jeg få dig med? Åh nej, venner. Det er en sindssyg and. Åh nej, venner. Venner. Hvor er I henne, venner? Venner. Okay, de er gået videre, vennerne. Lige out. Vi er lige nu 3 herinde. Venner. Hvor er I henne, venner? $1800 hver. 3000 hver.
Åh nej, venner. To af vores venner er døde. Åh nej. Hvor mange er vi herinde? Venner, hjælp mig. Der er en and efter mig, venner. Der er en and. Venner. Der er en and efter mig. Åh nej. Vi gør den 2. Åh nej. Venner. Hvor er du henne, ven? Åh nej. Han døde lige. Min ven døde lige. Så må vi bare selv finde udgangen. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. Skal vi finde en udgang, eller hvad? Jeg tror, vi skal finde en nøgle. Og jeg er meget bange for sådan nogle her spil her. Jeg bliver meget bange. Den diamant. Hvad skal jeg bruge det her til? Nej. Smadrede jeg den lige? Hvor meget den her kop værd? 1000 for en kop. En kop er 1000 værd. Den er meget dyr. Smadrede jeg også lige den? Meget den der ting. Nå, jeg må ikke slå den ind i ting. Så mister den værdi. Åh nej. Åh nej. Nå, så lader jeg som om jeg er død. Eller hvad? Åh nej. Åh nej. Hvad er det? Ah! Fuck.